på denne skammens dag. Og det må man faktisk kalde den, fordi det var som sagt i dag, at Folketinget efter en symbolsk debat vedtog Lissabon-traktaten. Og faktisk ikke bare, vil jeg sige, solgte ud, men det var så grælt, at nu var vi jo faktisk inde og repræsentere Danmarks ære, i form af, at vi havde en demonstration foran Folketinget, stop Lissabon-diktaten, bevar folkestyret. Og det var faktisk sådan, at under den her folketingsdebat, så når de enkelte, der talte imod Lissabon-traktaten, og det var Enhedslisten, og det var Dansk Folkeparti, som ligesom sagde, jamen vi skal have national suverænitet, vi kan ikke bare gå med på det her er forkert, befolkningen må blive hørt, der skal en folkelig diskussion til, så stig den danske udenrigsminister Per Stig Møller op på Folketingets talerstol og sagde, folkelig protest, gå hen til vinduet og kig ned på Slotspladsen, og hvad ser I dernede? 10 røde faner, 10 personer, og så 10 japanske turister, der tager billeder. Og det skulle være den folkelige protest. Der er ikke noget at komme efter. Befolkningen er lullet godt i søvn. Der er ikke nogen derude, der kunne finde på at stille os til svar herinde på Christiansborg. Og det er lidt holdningen, at man er ligeglad med, at 73% af den danske befolkning hellere vil stemme om EU-traktaten. Det kan være 98%, det er da ligegyldigt, så længe befolkningen ikke gør noget. Det er kun i det øjeblik, at man føler et pres fra befolkningen til, at det her vil man ikke affinde sig med. Det her er ikke acceptabelt. Så vil der komme et skifte i politikken. Og på den måde er det igen, altså vi havde den her plakat på gaden i dag. Der var en gang, hvor suverænitetsafgivelse skete ufrivilligt med opråb til det danske folk fra, som over billedet her med fly, tyske fly over København fra den 9. april 1940. Og faktisk, så tror jeg på et eller andet sted, at den fornemmelse, den her meget lamme fornemmelse, man godt kan, eller varme fornemmelse, man kan stå med. Her sker der sådan noget her. Det er en stor begivenhed. Det blev simpelthen sagt inde i Folketinget. Det her er nok den sidste traktat sådan i en overskuelig fremtid. Så har vi det hus, som vi så skal operere i fremover. Og hvor er befolkningen, denne store begivenhed, hvorfor sker der ikke noget? Og det er præcis den fornemmelse, som mange unge mennesker havde den 9. april 1940. Man vågnede om morgenen, man hørte det her rabalder, man kiggede op, man så det her hav af flyvemaskiner, der kom ind. Og så var der mange, der sagde, jamen, jeg må gøre noget, hvad skal man gøre? Og så tog man ned, ligesom tog sin cykel, eller gik ned i byen og snakkede med andre, og folk begyndte at stå og snakke lidt i grupper. Men hvad skulle man gøre? Man kunne tilsyneladende ikke gøre noget. Fordi der ikke var et politisk lederskab, som mobiliserede befolkningen. Fordi politikerne havde sagt, nej, vi skal ikke kæmpe. Det er okay sådan her. Det er måske ikke det, vi ville have valgt, hvis vi kunne vælge frit. Men det er nu engang det, som omverdenen har besluttet for os, at sådan skal det være. Og derfor så må vi jo tage til takke med det, vi nu engang får. For at det ikke skal være løgn, og det synes jeg er, igen, vil man også gøre senere, så vil man, altså det er den debat, der var i Folketinget i dag, det vil være sådan en, som man i senere tider vil gå tilbage og kigge lidt på. Hvad var det egentlig, der skete? Og så var der en diskussion om det her med national suverænitet, som frem for alt Dansk Folkeparti så bragt på banen. Jamen, hvad med national suverænitet? Er man slet ikke bekymret om det her konservativ? Er det ikke en konservativ værdi at tænke lidt på fædrelandet og sådan noget? Og så kom Per Stig Møller med sådan en forklaring. National suverænitet. Det lyder godt. Men hvis vi nu kigger tilbage på national suverænitet, hvornår havde vi det? Jamen, det havde vi jo i 30'erne. Og hvad godt gjorde det os? At have national suverænitet.
Selvfølgelig kunne vi beslutte lige nøjagtigt, hvad vi havde lyst til at beslutte. Men hvad hjalp det os? Og jeg vil så sige, at det er lige er interessant, at når udenrigsministeren skal definere national suverænitet, at han så gør det igennem at pege tilbage på 30'erne. Altså jeg kunne da tænke andre tidspunkter, hvor jeg vil sige, der var mere sådan mere tanke på national suverænitet end lige det. Men det er ikke irrelevant, fordi at det, den proces, som vi er inde i lige nu, det er parallelt til 30'erne. Vi står med et globalt finanssystem, som bryder sammen. Vi står med